Mester Gøgner, hverdag i julen, afsnit 3. Rema 1000 introducerer Minkemissil 2.0. Før i tiden blev den brugt til at dræbe mink, men nu bruges den til alt muligt andet. Blandt andet lektier, der driller. Nørden, der har sin computer med overalt. Og de mindre normale mennesker. Sat ned med 5%. Dejlig besparelse. Køb nu for kun 100.000 kroner. Den vil jeg gerne købe. Jeg er en rig mand. Hvor fuck er jeg? Idioter. Hvad fuck? Ho ho ho. Ho ho ho. Start twerking like Miley. Fuck dig, din mongol. Din lille lorteunge. Så Mr. Gøgner. Du kan bare lære at opføre dig ordentligt. Shut the fuck up! Når Mr. Gøgner, hvad skal jeg vælge, småkager eller mælk? Det bestemmer du selv, din fede idiot. Slut. Fortsættes. Jeg ved det ikke.